til at tog fra Danmark, det var, at jeg ville finde mig et sted her i denne dejlige verden, hvor jeg kunne få fred og ro til at male og til at arbejde med det talent, jeg nu har fået i Guds gave. Og som, man er jo et dumt svin, hvis man ikke udnytter sine evner. Så er man jo meget dårlig ved sig selv, hvis man ikke kan prøve på at udnytte de evner, man nu engang har fået. Og nu det er noget, jeg kan. Jeg kan male, og jeg kan tegne, men har været forhindret i det i mange år. Både fordi jeg har sejlet med båd, ikke har haft plads. Så derfor rejste jeg væk fra Danmark for at finde mig et eller andet sted i den her store verden, hvor jeg vil sætte mig ned, finde et sted og have ro til at arbejde med mit kunst. Og det har jeg så tilfældigvis fundet her i Las Palmas, som lige så godt kunne være Polynesien, som lige så godt kunne være mange andre steder. Jeg prøvede jo først at bosætte mig i Andalusien, i Almeria, hvor jeg fandt en garage i 2 etager, som jeg indrettede og havde et dejligt sted der i nogle år, men der var for meget støj, der var et diskotek, der larmede og bummede og trommer og biler, der kørte udenfor, så der nærmest flygtede jeg fra. Så jeg på internettet, at der var en båd til salg her i Las Palmas til nogle billige penge, og jeg spurgte ejeren, om jeg kunne flytte ind i det med det samme. Og det kunne jeg, og så tog jeg en flyver med en lille hund, og tog ned, købte båden, og fik den sat i stand. Det tog et års tid med at sætte den i stand, og så blev jeg varm på Las Palmas, og her var mange muligheder for mig, også fordi det var et godt sted, da det er Europa, og med papirer, og sin sygesikring, og sin pension, og alle de ting, så er det mere let for en europæer at få de ting til at fungere, end det er uden for Europa. Så jeg fandt et lille atelier hernede ad gaden. Jeg har en lille atelier til 200 kroner om måneden, hvor jeg så begyndte at male og komme ud og kigge og få nogle forbindelser. Og så de her lokaler, det var nogle gamle kontorlokaler, som var til leje. Jeg kastede ideen lidt væk, fordi det var kontorlokaler. I Danmark er det jo meget svært at få lov til at bruge kontorlokaler. Så jeg opgav det lidt, indtil en dag vinduerne var åbne, og jeg kunne se, at det var da et dejligt sted, det her. Jeg spurgte ejeren, om jeg kunne leje det, og det kunne jeg godt. Og jeg kunne også få lov at bruge det. Men da man har boet og sejlet rundt i den her lille verden i så mange år, så har man jo ingen møbler. Så jeg måtte jo til at skaffe og finde og male og reagere for at skabe mig nogle omgivelser, som kunne inspirere mig. Det er meget vigtigt, at dine omgivelser inspirerer dig for at arbejde, ellers skal det være vigtigt. Så lidt og venners hjælp og fundet og mine gode evner til at kunne lave lort om til lavkage, så har jeg fået et hjem op at stå, som jeg trives i. Og nu har jeg lagt mig ind og fundet mig et sted, hvor jeg kan arbejde, hvor jeg har ro. Det var nok ikke det bedste, det er rigtig kunstnerisk i den her verden, hvor Las Palmas siger ikke så meget forstand på kunst. Men det er godt for mig, for jeg har ro. Og der er harmoni i mit liv, så det er jo det vigtigste forudsætninger for at kunne skabe noget positivt. Så her bliver jeg foreløbig. Og så må vi se, nu skal jeg holde en udstilling her i foråret i Sica. Det er et meget anerkendt sted her i Las Palmas. Og det glæder mig meget til. Jeg har både en dygtig pige, der hedder Laura, som tager sig af mine ting og sørger for alt det praktiske. Jo, men nu spørger du om, hvad der inspirerer mig, og inspiration, det er jo noget mærkeligt noget, hvor hver enkelte menneske bliver inspireret af hver sin ting. Jeg for eksempel bliver ikke inspireret af hverken natur eller folk omkring mig, eller nogle bjerge eller nogle solnedgang. Jeg bliver inspireret af, at jeg har et talent, og der er en vis harmoni inde i min krop, og en ro og en glæde. Det inspirerer mig til at arbejde, fordi at mine motiver og sådan noget, dem kan jeg ikke blive inspireret til på den måde, at jeg ser et hus, eller jeg ser et menneske, eller en solnedgang, eller en flot natur. Det inspirerer mig overhovedet ikke andet, end at det giver mig den ro inde i min krop til at arbejde med min kunst.
at få det rigtige frem, som nu mit talent har givet mig. Jeg er selv meget forbavset hver gang jeg har lavet et billede. Jeg kan finde nye ting og tænke, hvor søren har du det fra, og hvor får du det fra. Men det er en indre harmoni, og så de talenter, de evner, som arbejder sammen for at få det frem. Og det kan man ikke forklare. Det tror jeg ikke, der er nogen kunstnere, der er klar, hvorfor de laver de ting, de laver. Fordi det ved vi ikke. Vi ved ikke, hvorfor vi går og laver de ting, vi laver. Det er bare noget, der kommer og er der, og vi er født med. Man kan ikke læse det i en bog. Man kan ikke slå det op nogen steder. Jeg er bare glad for, at jeg laver nogle ting, som er positive, og som som det skal glæde folk. Jeg vil gerne have, at mine billeder, når de kommer ind i folks hjem, at de får en anden tankegang end den normale, den gængse, den daglige trummerum må gerne blive abstrakt. Så det giver også nogle muskler til fantasien, at det er meget livsgivende at få lov til at tænke på en anden måde, end den, de er blevet puttet ind i. Så der er ikke så stor en forklaring på, hvor man får inspirationen fra, hvorfor man laver det, man laver. Det er man født med, og det er noget, der kommer af sig selv som noget uforklarligt noget, men som man bevidst arbejder med. Og derfor bliver mine billeder, som de bliver. Hvorfor ved jeg ikke. Hver har jo sin personlighed, og hver kreativ kunstner har jo sin måde at udtrykke sig på. Og det er nu min måde, jeg gør det på. Du bruger tit ansigtet som inspiration. Jo, fordi du kan jo ikke male røven, vel? Altså, det kan man jo ikke gøre. Mennesker udtrykker sig jo med øjnene. Du kan jo se alt i menneskets øjne. Du kan se godheden, ondskaben, griskheden, venligheden, fandens horn. Du kan se det hele i øjnene, og derfor kan jeg godt lide masken, og det har alle naturmennesker. De har altid brugt masken som et symbol. Indianerne, negerne, Korlem, eskimoerne. Vi bruger masken, fordi det er menneskets udtryk, det er vores facade. Så det er jo meget naturligt, at det bliver det, jeg bruger meget. Og meget øjne. Jeg kigger, altså den observerende person. Så det er også meget enkelt. Det er som derfor, vi har bare glemt det. Vi har fået en anden opdragelse. Vi er jo ikke opdraget til at gå med fjer i hovedet og male os i hovedet og synge krigsdanse. Og vi er opdraget på en anden måde, men masken er jo et symbol på. Nu har jeg jo altid haft hunde. Det er min hund nummer 3. Så det er jo ikke noget nyt for mig at leve sammen med en hund. Jeg har mange søde kærester, men på grund af et stort alkoholforbrug har jeg jo mistet dem også. Men en hund, det har jo altid været i historien mandens ledsager her i livet. Enten på jagt, eller fordi han gik ude i naturen ensom og havde en kammerat, og som vagthund skulle. Men mit forhold til min hund, den er meget. Jeg har ladet min hund få lov til at være hund. Jeg tager den ikke op og klapper den. Jeg lader den være nede på jorden. Jeg lader den gå de ture, den skal gå. Jeg lader den være den hund, som den nu er født til at være. Og så får man altså en god kammerat, også når man er sammen i 24 timer i 10 år. Så får man en god kammerat og en uundværlig kammerat, og jeg tør slet ikke at tænke på, at jeg skal miste ham. Men man køber en sorg. Og det har jeg jo nu prøvet et par gange at miste mine kære, både på den ene og den anden måde. Det bliver man aldrig vant til. Men det er livets gang, og han har været en stor støtte for mig. For det er ikke noget, man bare gør og tage sine ting under armen og tage 20.000 kilometer væk, hvad jeg har gjort flere gange. Men det her har jeg, den her gang har det været som den sidste beslutning i mit liv, fordi at nu vil jeg have den oprejsning selv og bevise over for mig selv, ikke over for mig selv, jeg gør alt det her, at jeg ikke
er den fallerede, fordrukne kunstmaler, som jeg er blevet gjort til. Men at jeg kan gennemføre det liv, som nu er blevet tilegnet mig. Og det har jeg opnået her ved at gøre de ting, jeg har gjort her. Og det har lykkes fuldt ud, og nu skal jeg bare fortsætte. Så var jeg så heldig, at en af mine kammerater, der hedder Peter Stifander, han har lige været i Indien og lavet, zoneterapi. Og, men det hedder da ikke zoneterapi. Akupunktur? Akupunktur, ja. Det gør det. Han sagde, Kåre, kom op i min lejlighed og lad os prøve, og jeg ville ud af det. Og jeg havde prøvet at måle, være hospitaliseret, og jeg ved ikke hvad. Antabus og alt muligt. Han fik 3 nåle stukket i mit øre, en op i hovedet og en i hånden, og så sad vi og snakkede en halv time. Og det gjorde han 3 gange over en 3 ugers periode, og ganske langsomt så begyndte jeg, selvfølgelig ikke fra den ene dag til den anden, begyndte jeg at miste lysten. Og det er jo noget af det bedste, man kan miste, det er lysten til at drikke. Og den mistede jeg. Det var jo helt fantastisk. Så nu er der gået 12 år, hvor jeg ikke har rørt spiritus, og så jeg er det, man kalder en tørlagt, lykkelig alkoholiker. Hvad er det,